Jens Dampe, velkommen til dig. Du har jo en vis, kan man sige, fod med i at arrangere sådan et DM. Ikke sådan på den praktiske side, men måske mere sådan bag ved kulisserne. Kan du ikke prøve kort at fortælle, hvem du er og hvad du egentlig har med det her at gøre? Jo. Jeg er fritidskonsulent ansat i Center for Kultur og Fritid i Slagelse Kommune. Og samtidig har jeg været med til at stifte noget, der hedder Sportsteam Slagelse, som er en eliteorganisation, der skal fremme eliteidrætten bedst muligt i kommunen, og hvor vi har fået et rigtig godt koncept, der består af kommunen, af erhvervsrådet, erhvervslivet, uddannelsesinstitutionerne og eliteklubberne. Dem genererer vi penge til to gange om året, og det er et pænt beløb. Det er et stykke over 1 million hver år. Når vi nu har sådan noget badminton, hvad betyder det så for jeres projekt af Slagelse, der ligger sådan et DM i Slagelse? Jamen, det betyder selvfølgelig en masse, fordi vi vil godt brande Slagelse Kommune som en idrætskommune, både på den brede side, men også på det, vi kan kalde den smalle side, elitesiden. Og der er det jo godt, når der bliver sat fokus på Slagelse Kommune. Det er jo godt for vores borgere, at de kan se, at noget af det, vi gør, det lykkes. Vi får trukket nogle ting til Slagelse, og det synes vi er rigtig, rigtig godt. I går der var der jo også en masse skolebørn nede at kigge. Hvad betyder det, tror du? Jamen, for det første vil vi jo gerne være en sund kommune. For det andet er vi jo blevet en breddeidrætskommune og har 5 store projekter i gang, hvor at skoleområdet er meget inde i. Vi skulle gerne have indført, at der er 5, 6, måske 7 idrætstimer om ugen i Slagelse skoler om nogle år. Derfor skulle vi gerne øge interessen hos børn og unge for at dyrke mere idræt. Vi skulle gerne have øget interessen både for deres egen skyld, selvfølgelig også for deres vægts skyld, fordi vi har mange overvægtige børn, også i Slagelse. Så når de kommer herned, og vi inviterer dem herned, hvad jeg øvrigt vil rose arrangørerne for, så synes vi, det er rigtig godt, at de kan se, jamen sådan kan man altså, så langt kan man også nå. Der er faktisk også noget andet, som er lidt unikt. Det er jo for eksempel Peter Gade er jo idrætsambassadør for Slagelse Kommune. Hvad tror du, det betyder, og hvad har du med det at gøre? Altså, jeg er jo for så vidt ikke så noget med det at gøre. Det er nogle fremsynede mennesker i kommunen, der har sagt, at vi skal have en figur, som folk kender, som folk ser op til, og det er Peter Gade, alt andet lige. At de har valgt at civilisk have en sundhedsambassadør. Og når sådan en person som Peter Gade, som udover at være utrolig dygtig til at spille badminton, også er utrolig dygtig til at engagere børn, når han kommer ud på skoler, eller hvor han nu kommer hen, jamen der bliver lyttet mere til ham, end hvis jeg kom derud. DM er jo ikke det eneste, I ønsker at arrangere. Jeg ved, I har nogle andre drømme om at få badminton til Slagelse? Ja, vi har nogle drømme. Vi prøver virkelig målrettet at arbejde med nogle idrætter. Det er blandt badminton, at Slagelse, de er ikke til at komme udenom, når det hedder badminton. Vi kunne godt tænke os måske at ende med at have Danish Open eller noget lignende inden for badminton. Men der er så mange andre ting, vi også brænder for. Vi har VM i motocross, vi har lige haft EM i inliner osv. Vi arbejder med sagen. Held og lykke fremover.